Anker, og jeg er formand for Landsorganisationen Natursundhedsrådet. Uffe Ravnsborg har været her en gang før, og det blev så stor en succes, så vi synes, at den skulle vi gentage. Uffe er læge og forfatter og docent ved Lunds Universitet, og han har mange gode budskaber at give af omkring kolesterol, hvad det er for noget. At kolesteroltal, det har slet ikke noget med overforkalkning at gøre, og blodsænkende medicin, det kan man godt glemme alt om. Og man kan også glemme alt om at måle sit kolesteroltal. Man skal bare leve sundt. Men jeg vil ikke tage mere tid. Jeg ved, at jeg får lov at stille spørgsmål undervejs. Og vi er her til 1:30, hvor der så sker en meget speciel begivenhed. Den vil jeg ikke røbe noget om nu. Men du får ordet nu, Uffe. Okay, tak. Ja, det jeg skal fortælle om i dag, det er det der står deroppe, kolesterolhypotesen. Det er simpelthen en af de største medicinske skandaler i moderne tid. Og det er ikke noget, jeg bare påstår ud i det blå. Jeg har faktisk studeret det her i mere end 20 år og publiceret mere end 100 videnskabelige artikler i de største skandinaviske og internationale tidsskrifter. Så jeg er ingen nybegynder. Jeg ved, hvad jeg snakker om. Første gang jeg stødte på den her idé, det var, da jeg blev færdig her ved Københavns Universitet 1961. Der kom der en artikel fra Framingham, hvor de sagde, at dem, der har forhøjet kolesteroltal, de har større risiko for at få hjerteinfarkt. Og jeg reagerede med det samme, fordi jamen, sådan kan man da ikke argumentere. Jeg mener, bare fordi det er lidt højere, skulle det så betyde, at man får hjerteinfarkt af det. Jeg kan tage et eksempel, som jeg plejer at komme med. I har sikkert set, når der er et hus, der brænder, der er en masse brandmænd, der står omkring huset. At sige, at kolesterol er årsag til hjerteinfarkt, det er jo lige så tosset som at sige, at det er brandmændene, der er stukket i på huset. Altså bare fordi der er statistisk sammenhæng mellem to ting, så betyder det ikke, at den ene er årsag til den anden. Gule fingre, det leder ikke til lungekancer. Det er selvfølgelig rygningen, der giver de gule fingre. Så jeg tænkte, det her, det er der vel snart nogen, der kommer på og fortæller, at dygtigere forskere, som kan radere den der idé. Men der tog jeg jo grueligt fejl. Det her det er en forenkling fremstilling af kolesterolhypotesen. Den siger altså, at der er noget i maden, der får kolesterolet til at stige, og det er det mættede fedt. Og har man et højt kolesteroltal, så bliver man overforkalket, og overforkalkning det leder til hjerteinfarkt og slagtilfælde og andre alvorlige sygdomme. Hvordan skal man nu bevise det? Ja, det kan man jo gøre på mange måder. Og jeg vil begynde med den første pil. Altså, får man et højt kolesteroltal ved at spise meget mættet fedt? Den første, der påstod det var en amerikansk professor i fysiologi. Ansel Keys hedder han. Han har formodentlig aldrig set en patient. Han har aldrig haft en patient for sig. Så det forklarer måske nogle af hans halvstarrige påstande. Men hans første idé, det var, at alt fedt, det fik kolesterol til at stige. Og for at bevise det, så publicerede han en artikel, hvor han havde samlet data fra 16 forskellige befolkningsgrupper rundt om i verden, og det viser den her figur. I kan se, på den vandrette akse, der står, hvor meget fedtforbruget er i de her befolkningsgrupper, og på den lodrette akse, der står deres kolesteroltal. Og han sagde, at det er helt klart, spiser man meget fedt, jamen så bliver kolesteroltallet højt. Det er dem heroppe. Og hvis man spiser meget lidt fedt, jamen så er det lavt. Problemet med den der artikel, det er, at han har ingen kilder til sin påstand. Vi kan altså ikke kontrollere, hvor han har de her tal fra. Og at de er forkerte, det er meget let at undersøge. Jeg viser her en ny figur, hvor jeg har taget nogle af de folkegrupper med, som han åbenbart havde glemt at tage med.
den her højst ufuldstændig, der findes mange flere. Men I kan se dernede, det er vældigt afvigende. Der er altså nogen, der spiser vældig meget mættet fedt og har lavt kolesteroltal. Det er masaierne i Afrika. Deres kalorieforbrug dækkes til 60-70% af mættet fedt. Og de har det laveste kolesteroltal, som man nogensinde har målt hos raske mennesker. Men der findes mange flere. Og tager man med data fra alle lande på hele jorden, så får man et billede, der nærmest ligner et stjernehimlen. Jeg vil lige fortælle, hvorfor jeg reagerede også i 1961, fordi jeg havde lige læst medicin, og jeg kunne stadigvæk biokemien og fysiologien, sådan nogenlunde i hvert fald. Og jeg vidste jo, at kolesterol er en af de vigtigste molekyler, vi har i kroppen. Vi bruger kolesterolet til at bygge cellevægge, vi bruger dem til at lave hormoner, stresshormoner og kønshormoner. Der har vi kolesterolmolekyler, som vi ændrer en lille bitte smule, og så har vi straks et hormon, som er fuldstændig livsvigtigt for os. Vi bruger også kolesterolmolekyler til at lave D-vitamin. Ved hjælp af solens stråler, så forvandles kolesterolmolekylerne til D-vitamin. Det er forstadium til galdesyre. Galdesyre kan vi ikke undvære, fordi hvis vi ikke producerede galde, så kunne vi jo ikke, for eksempel ikke optage de fedtopløselige vitaminer. Hjernen kan ikke fungere uden kolesterol. Ikke nok med, at hele hjernen er det mest kolesterolrige organ, men hjerneimpulserne kan ikke fungere, hvis der ikke stadigvæk sker en produktion af kolesterol inde i hjernen. Det er så vigtigt, kolesterol, at alle kroppens celler er i stand til at producere det. Og hvis de ikke orker at producere alt det, de behøver, så sender de besked til leveren, og så sender leveren kolesterol til hjælp. Det er sådan, at vi spiser den mængde kolesterol, vi spiser, den udgør cirka en fjerdedel eller en femtedel af det kolesterol, som vi bruger hver dag. Altså leveren producerer 4-5 gange så meget kolesterol, som vi spiser. Så spiser vi for lidt kolesterol, jamen så øger leveren sin produktion af kolesterol, og spiser vi for meget, eller ikke for meget, undskyld, og spiser vi meget kolesterol, jamen så tager vi leveren en lille pause og slapper af. Jeg vil sige, man kan ikke bruge et kolesteroltal hos det enkelte menneske noget fornuftigt, fordi nogle mennesker fødes med lav kolesterol og lever lykkeligt til de bliver 90 eller 100, og andre de fødes med et meget højt, og de lever også lykkeligt til 90 eller 100. Man kan bare se, hvis statistisk set, hvis man har grupper med meget lavt kolesterol, så kan man se, at der er flere blandt dem, der dør af cancer og infektionssygdomme. Og hvis du ser på dem med meget højt, så er der flere af dem, der dør af hjerteinfarkt. Men det er kun, det kommer jeg tilbage til, det er bare en lille del, og det er ikke kolesterolets fejl, at de dør af hjerteinfarkt. Det er noget helt andet. Skal vi se. Den her figur, det var altså den Aksel Keys publicerede. Aksel Keys er lidt af en bedrager, det tør jeg sige, for det vil vi forstå om lidt, når jeg fortæller lidt mere om ham. Men han ændrede sig, og han mente, at det var ikke det mættede fedt, eller det var ikke den totale mængde af fedt, det var det mættede fedt, der var farligt. Og han vidste, at spiste man han lavede nogle eksperiment, hvor han gav en mængde mættet fedt til forsøgspersoner, og så han, at kolesterolet det gik op, og hvis han mindskede på det mættede fedt, så gik det ned. Og kigger man det her studie igennem, så viser det sig, at han gjorde 2 ting. Når han mindskede på det mættede fedt, så øgede han madens indhold af flermættet fedt. Og det ved vi, at flermættet fedt kan godt få det til at sænke lidt. Hvorfor det gør det er der ingen, der rigtig ved. Men det er et faktum. Og hvis han gav meget mættet fedt, så mindskede han på det flermættede fedt. Så det er helt umuligt at sige, var det mættede fedt, der havde indflydelse på kolesteroltal, eller var det det flermættede fedt? Desuden så viste det også, at i de allerfleste af de her forsøg, der havde man ikke givet forsøgspersonerne ægte mættet fedt, altså fra æg og smør og ost og kød. Man havde brugt planteolie, flermættet planteolier, som man havde hydrogeneret, som det hedder, brintet, altså sendt brint igennem og varmet op. Det er det, man kalder transfedt. Så det var mættet fedt, men i denne her mættede fedt, der var en hel del transfedt. Og hvad vi ved i dag, det er, transfedtet får kolesterol til at stige. I Danmark der har man jo forbudt anvendelsen af transfedt i mad, og det begynder også at sprede sig over hele verden.